Velkommen til den 10. og foreløbigt sidste videodagbog omkring rollespillet Sunfall. Den her gang bliver det en smule mere alvorligt, fordi vi skal evaluere lidt omkring mine oplevelser til scenariet. Hvad var godt? Og hvad kunne jeg gøre bedre? Hvad kunne man gøre bedre generelt? Det kommer det til at handle om. Lad os se at komme i gang. Så er jeg lige trukket i kostymet igen, fordi jeg gerne lige vil fortælle kort om mine egne personlige oplevelser til Sunfall. Og det har eddermame været sjovt. Jeg har virkelig givet den gas og virkelig oplevet mange vilde ting. Brækket arme, afskårne lemmer, skudt folk, slået folk ned osv. Det har været skideskæg, men det har også været sindssygt hårdt. Jeg har max spillet 8 timer om dagen, fordi jeg kan simpelthen fysisk ikke holde til mere. Hver eneste morgen, når jeg vågnede, så har jeg bare været fuldstændig flad for energi. Og det var faktisk sådan, at en af mine gruppemedlemmer gik hen til mig og sagde, Rune, du giver den alt for meget gas. Og de havde fuldstændig ret. Fordi de fortalte mig, at når de spiller, så kører de sådan i et lavt niveau. Og så når der sker et eller andet, wow, så giver de den gas, så kører de op i, og så sker der noget vildt. Hvor de sagde, Rune, du kører bare herop hele tiden. Og de har ret, jeg giver den fuld gas, når jeg spiller. Men det er også det, jeg synes er sjovt, det er, når man giver den gas. Mange andre rollespillere, de spiller jo mere sådan lejerspil, som det er en hverdag, vi skal have til at fungere. Og det giver os rigtig god mening i en postapokalyptisk verden. Men det er egentlig bare, at så går de rundt, og så laver lidt mad, og så snakker de lidt med folk, og drikker lidt øl, og sådan. Går lidt på casino og den slags. Altså, som man vil gøre i hverdagen. Og helt fair, det er jeg fuldstændig enig i. Det er super fedt. Jeg er bare ikke helt den type rollespiller. Jeg vil gerne have, at der sker noget. Så men til gengæld bliver jeg også helt færdig. Men hvis jeg skal ud og spille Sunfall igen, så skal jeg nok følge min gruppes råd og lade være med at give den alt for meget gas. I hvert fald, hvis man skal være sammen med en gruppe. For det viste sig for, at jeg næsten ikke har været sammen med min gruppe, mens jeg har spillet. Fordi vi har simpelthen ikke snakket ordentligt omkring vores karakterer, inden vi tog ud og spille. For det viste sig faktisk, at vores karakterer overhovedet ikke kunne sammen. Vi prøver virkelig. Jeg kunne huske, at jeg sidder på et tidspunkt og snakker en snak med Rax, altså Rasmus' karakter. Og Rasmus' karakter, han er sådan en type, der gør alt for tjets. Han vil gerne vaske op, han vil gerne stå i baren, han vil gerne gøre hvad som helst. Og Arsenal sidder bare og bliver mere og mere træt af ham, for han sidder bare sådan, hæft, hvor er du usel, at du vil gå ud og tage opvasken for at få penge. Arsenal, han er en bodyguard, voldsmand, han slår kun folk ned for penge. Han er muscle, det er det, han gør. Og hvis der ikke er noget muscle-arbejde, så er det altså begrænset, hvordan man kan tjene penge derude også. Så rent økonomisk, så er det meget svært kun at være muscle, som jeg valgte at gøre. For der skal jo være nogen at tæve på, for at det kan betale sig. Hvis I kan se, så er jeg faktisk heller ikke mine armskinner på mere. Og det var egentlig måde, jeg kunne tjene penge på. Det var fordi, at der kom en mand og spurgte, om han måtte købe mine armskinner. Og jeg ville jo egentlig gerne have fået med hjem de armskinner, men jeg stod og manglede penge, og han tilbød mig rigtig mange penge for armskinnerne, så jeg tænkte, fint, dem får du så. Og den anden ting herude til Sunfall, det er, at man skal altså ikke regne med at få sine ting tilbage igen. Så den her idé med, at jeg ville have en vest, jeg også kunne bruge til andre ting, og ikke gøre alt for beskidt og sådan noget, det var sgu heller ikke helt gennemtænkt. Fordi den er allerede gået lidt i stykker, og sådan, det du tager med derud, skal du regne med at blive beskidt. Du skal regne med, at det bliver overmalet og overtegnet. Jeg har nogle malingpletter på, jeg har fået, fordi jeg var med til St. Patrick's Day og den slags. Så det du tager med derud, det skal du regne med, enten forsvinder eller går i stykker. Men tilbage til det med gruppen. Fordi min pointe er, at det er vigtigt, at ens karakter kan sammen. Så jeg tror, det havde været rigtig, rigtig godt, hvis jeg havde lavet sådan en øvedag, ligesom jeg gjorde med Diana. Så skulle jeg øve min karakter sammen med gruppen. Så vi kunne have fundet ud af, om de overhovedet kunne sammen. For det sydlandet, det kunne de i hvert fald ikke. Og så kunne man have justeret karaktererne, inden man tog ud at spille. Så det er også en ting, jeg vil tage med mig. Det er også den første gang, jeg har været i en gruppe rigtigt. Det skal jeg lige lære at arbejde med i hvert fald. For det endte jo fuldstændig, ligesom jeg plejer. At jeg render rundt alene og spiller solo. Og råder mig ud i en masse ulykker. Og i forbindelse med det at spille solo, der kan jeg heller ikke anbefale at komme ud som sådan en aggressiv karakter, som jeg gjorde. Hvis du skal være aggressiv, så skal du være i en gruppe, så du har nogen at backe dig op. Det var også hele pointen med, at jeg ville være i en gruppe. Det var, at jeg ville have nogen, der ligesom kunne have min ryg, så vi ligesom bedre kunne være aggressiv. Fordi når du er alene, så får du tæsk. Det eneste, der gjorde, at jeg ikke fik alt for mange tæsk, det var, at jeg også havde så mange våben med, som jeg nu havde. Og at jeg var blevet nogenlunde gode venner med irerne. Men du får rigtig mange klask ellers.
Så hvis du kommer alene ud til Sunfall, så lad være med at være alt for aggressiv. I hvert fald ikke til at starte med. Ud fra mine oplevelser til Sunfall, der kan jeg konkludere, at Sunfall, det er mere et sandkasserollespil, end det er et plotdrevet rollespil. Altså at spillerne, de skal selv lave deres plots, og de skal selv arrangere deres rollespil. Der er nogle NPC'er og sådan noget, der kommer ud og laver nogle slag en gang imellem og sådan noget, men det er ikke det, der driver spillet fremad. Og det er sådan set også fint nok. Jeg fik jo lavet masser af spil alligevel, fordi at jeg gik ud og lavede en masse intriger med folk og sådan. Men du kommer ikke ud og skulle redde verden og den slags. Der skal du finde et andet rollespil. Derudover så er det mit indtryk, at Sunfall også har sådan et festival over sig, fordi at der er rigtig meget øl og spiritus involveret. Derfor så er spillet heller ikke specielt egnet for folk under 18. Du må i princippet ikke være med, hvis du er under 18, medmindre du har en med over 18. Og det er der så en god grund til. Og det gør ikke noget, for det er også super sjovt at gå ud og drikke alkohol, imens du spiller din karakter. Og det passer udmærket til miljøet, så det er overhovedet ikke nogen kritik. Det er bare en ting, man skal være opmærksom på. For eksempel stødte jeg på en svensker derude, og han var sådan meget overrasket over, hvor meget alkohol der var derude. I forhold til, når altså, han spiller i Sverige, der må man ikke drikke noget, der er stærkere end lightøl til deres rollespil derovre. Så han var meget overrasket. Sunfall er også et ret lille område, så det er lidt svært at lave en masse ballade derude, som jeg gjorde, fordi at du kommer hele tiden til at støde på de folk, som der er efter dig. Altså der er ikke så mange steder at gemme sig i virkeligheden. Der er det nemmere til nogle af de lidt større scenarier. I gamle dage, da det lå ude ved pyramiden, der havde du også meget større mulighed for at gemme dig. Men til gengæld så får du lidt mere tæt bymiljø her. Apropos tæt bymiljø, så er der altså også nogle ting, du skal være opmærksom på, hvis man tager til Sunfall. Helbredet faktisk. Fordi man bor i et gammelt, støvet mejeri, og det er super godt til miljøet. Men det kan altså godt være lidt svært. For eksempel min veninde Diana her, hun måtte faktisk tage hjem, fordi hun har svært ved at trække vejret. Hun har fået en eller anden allergisk reaktion. Og jeg selv havde faktisk også ondt i halsen flere dage efter. Men det er jo ikke noget nyt. Sådan er det også, når du tager på Roskilde Festival, kan man sige. Man skal lige være opmærksom på, at helbredet kan godt blive påvirket derude. Omkring reglerne til Sunfall, der har jeg også været sådan en lille smule betænkelig over for, hvordan det skulle gå det her med, at reglerne ikke er så tunge, som de er til andre rollespil. Og det har sin fordel og sin ulempe, og det havde jeg egentlig også regnet med. Fordi at det er ret fedt det der med, at du ikke kan dø. Det gør, at du går ud og laver en masse meget vildere ting. Det gør jeg i hvert fald, fordi jeg er så bange for at dø, når jeg spiller et reelt tungt rollespil. Så det var ret fedt, jeg bare kunne gå og give den gas. Jeg gav den så meget gas, der er gravide kvinder ned og så videre. Det var virkelig morsomt. Og virkelig underholdende. Men samtidig så gør det også, at du kan ikke karakterdræbe andre spillere, fordi de selv bestemmer, hvornår de dør. Så du kan heller ikke rigtig komme af med andre spillere, hvis du har et had til dem og den slags. Så den virker selvfølgelig også den anden vej. Men på den måde så bliver folk heller ikke så meget uvenner off-game, kan man sige, fordi de ikke kan karakterdræbes. Derudover så oplevede jeg, at folk, de manglede en lille smule respekt for skydevåben derude. Altså reglerne, der står der, at hvis du bliver ramt af en patron, så kan du slet ikke bruge den arm mere. Og i princippet, så kan du faktisk nærmest ingenting, når du er blevet ramt. Og det synes jeg egentlig er en meget god regel, fordi det gør, at man får lidt mere respekt for skuddene. Og det oplevede jeg faktisk ikke derude, at folk de havde særlig meget respekt for, når folk de trækker en pistol, så løber folk bare igennem kuglerne. Altså Arsenal, som jeg spiller, er jo en fyr, der elsker våben, og han er meget, meget hurtig til at trække pistolen, hvis det skal være nødvendigt. Men jeg synes ikke, folk de havde så meget respekt for det. Når man står med en stor fed tommygun og begynder at stå og meje folk ned, så løber folk bare lige gennem kuglerne og overfalder en. I stedet for at folk de stikker af. Jeg oplevede det en gang der, hvor den der gruppe på 20 mennesker kom og ville tæve mig. Og det var så fedt, at de kom der helt flok og bare ville smadre mig med køller. Så vender jeg mig om, og så trækker jeg bare en pistol mod dem, og så ser dem. Åh, der er en pistol! Og så vender de bare om og løber tilbage igen. Det var rigtig, rigtig fedt. Men det var også den eneste gang, jeg oplevede den der virkelig respekt for skydevåben. Men det er også svært at kunne mærke, at man bliver ramt nogle gange, sådan at den lige kører, du gerne vil tæve den her person. Men det skal jeg selv indrømme, det
Jeg blev da også selv ramt nogle gange, hvor at jeg lå ned på jorden og skød videre, mens jeg var blevet ramt. Men jeg lå trods alt nede på jorden. Nu skal jeg ikke klappe mig selv for meget på skulderen, men det er bare en lille ting, jeg bemærkede derude. Sunfall er jo udsprunget af det tyske Fallen, eller Fate, som det hed tidligere. Og der er lidt det her, den her tyske mentalitet i med, at når du tager en ting med og giver til folk, så giver du den permanent. For eksempel så stod jeg over for en tysker på et tidspunkt, og han ville gerne købe min Tommy Gun. Og jeg tænkte, fedt nok, værsgo. Og så havde jeg regnet med at få den tilbage efter spillet. Men det er faktisk ikke sådan, det fungerer i tysk rollespil. Han havde regnet med, at han fik den med hjem. Og jeg tænkte sådan, jeg har sådan set givet sådan 150 kroner for den, eller sådan noget. Det var måske ikke sådan lige bare, værsgo, her får du den gratis for in-game penge. Men da jeg tænkte lidt over det, så synes jeg faktisk, det var ret fedt. Og jeg ville faktisk gerne have givet ham den. Jeg var bare lige lidt chokeret i situationen om, at han ville have den med hjem. Så jeg ville gerne have solgt den til ham senere, men så langt nåede jeg aldrig. Men det er det, du også skal vente til. Altså også når du har en bar for eksempel. Dem, der har barne, de har betalt for alt det sprut, der er i barne, af deres egne lommepenge. Og så når man går ind og køber en øl, så køber du ølene for in-game penge. Du køber dem for de her chits, og så får de chits, og det giver dig en øl. Så de, alt det sprut, de har med, det giver de jo i princippet væk gratis, hvis ikke man regner in-game penge med. This and three chits for beer. Så man skal faktisk investere en del, når man skal ud og spille Sunfall, hvis man vil gøre det. Og jeg synes, det er en rigtig god idé at gøre, fordi at det er det, der får økonomien til at køre rundt i spillet. Fordi at min karakter, han var flad næsten hele tiden, fordi jeg ikke rigtig havde noget at handle med. Jo, jeg havde min våben, men man må ikke rigtig gå med våben i Sunfall, så det var lidt svært. Ikke? Jeg havde lidt narkotika, det virkede til gengæld. Det kunne man godt handle med. Men så havde jeg nogle dåser med mad med, som vi så i videoen. Og det er også godt at handle med. Det er sådan nogle ting, man skal have med, sådan så man har noget at forhandle med. Bare en masse ravelse. Som sagt endte det med, at jeg solgte mine armskinner også for 150 chits, det var ikke ringe. Men så mistede jeg mine armskinner, og jeg kunne egentlig godt lide dem, men det var også sjovt at se en eller anden helt anden dude rende rundt med mine armskinner. Og han, det er så virkelig morsomt, så kommer der sådan en fyr drønende afsted på en eller anden fesen gammel knaller, og så sidder han der med mine badass armskinner på. Altså sådan, så virkelig sjovt ud. Det var fedt faktisk. Og det er fedt det der med, at man kan give tingene væk. Det er bare en mentalitet, jeg lige skal vende mig til. Så det er også det, hvad jeg siger det her, så kan vi være forberedt på det til en anden gang. Det var så slut på mine videodagbøger omkring Sunfall. Jeg håber ikke, I sluttede alt for negativt af, fordi jeg synes generelt, at det har været en positiv oplevelse. Spillerne derude er især med til at gøre det, fordi at de virkelig er åbne og godt gider at spille med en, og de tager alle de bold, man kaster til dem. De vil gerne drikke øl med en, de vil gerne sniffe narko med en. De er med på den, når man kommer midt om natten og begynder at stikke dem ned med en kniv og flå dem ud af vinduet på deres campingvogn. Det synes jeg er fedt, at folk de griber de ting, man smider til dem. Omvendt så håber jeg ikke, at jeg har været alt for irriterende, fordi at nu har jeg jo været en rimelig aggressiv karakter. Så sådan kan det jo også gå. Jeg har i hvert fald haft det sjovt, så meget kan jeg sige. Kunne jeg finde på at tage tilbage til Sunfall? Det kunne jeg godt, men jeg skulle nok spille en karakter, der ikke er helt så aggressiv. Han skulle gerne lige have mulighed for at slappe lidt af en gang imellem, for ellers er det hårdt at holde hele scenariet. Jeg har virkelig været udmattet, skal jeg nok hilse at sige. Alternativt så kunne jeg finde på at købe en engdagsbillet, hvor man bare kommer en enkelt dag, og så bare giver den max gas. Det kunne jeg også godt finde på. Nu må vi se, hvad det bliver til. Men det er i hvert fald slut med Sunfall for denne gang. Jeg kommer til at lave flere rollespilsvideoer, men det bliver ikke lige Sunfall, det kommer til at handle om. Men vi ses i hvert fald.